det rene kaos, og at der ikke er nogen, der kontrollerer og sanktionerer. Og der mener jeg som borgmester, at det er min opgave at forsikre om, at vi skal tage den her opgave alvorligt, nemlig at kommunen forvalter opgaven, også med kontrol og sanktioner. Og det kunne også være, som June Mende er inde på, med plombering osv. Og det vil jeg gerne forsikre om, at det kommer vi til meget mere stålfast fremover, end vi har gjort indtil videre. Fordi vi kan ikke have et regulativ, hvor at folk har indtryk af, at så er det det, og så er der frit slag i bolledejen. Så vi skal have et regulativ, det skal efterleves, vi skal også kontrollere, vi skal også sanktionere, og vi skal også have talt snitflader med Nordjyllands politi igen.